Når man har arbejdet med et udviklende projekt, som det Giverens Museum er, så vil det altid være meget vanskeligt for en ny leder at finde ind i forholdene og formen, hvis ikke man har haft meget tæt på sin krop, tror jeg. Når jeg siger, at Karen Marie er museets sjæl, så er det nok noget med at gøre, at hun har været her. Ja, hun er den, der har været her længst her på stedet. Og hun er jo den, der kender befolkningen mest af dem, der så er her. Og ved, hvordan man skal tage publikum og så videre. Det har hun jo lært. Så på den måde er hun sjælen i det. Men hun er god til at få de nye ansatte med os. Vores mentis, de vil ofte have meget forskellige baggrunde for at kunne få mulighed for at komme i praktik på Giverens Museum. Det kan være alt fra, at man er i en depressiv tilstand og dermed skal have god tid til at komme på arbejdsmarkedet igen. Det kan være mennesker, der har været med i en ulykke og skal stille og roligt bygges op til arbejdsmarkedet igen. Karen Marie, hun har hjulpet mig meget med i hvert fald at se mere positivt på det, og også hjælpe med hensyn til kommunen, hvad jeg har rettigheder, hvad vi kan gøre for at komme længere fremad, og altså det hele taget at tro på en selv. Altså. Hun har haft rigtig mange i samme båd her hele vejen igennem, og hun har fortalt om episoder, hvor andre har haft lige så skidt, og de er kommet videre, og andre er kommet helt op og arbejde normalt igen og sådan ting. Så de ting har hjulpet mig rigtig meget. Muligheden for at finde nogen, der kan tage over, behøver jo ikke at være så vanskelig. Men hvis man har indlevet sig i nogle job, hvor man har sat en del af sin egen personlighed, sin egne behov for at yde eller opnå nogle mål, så er det jo altid noget sværere at lægge opgaven over på en anden. Når man arbejder med mennesker, eller det, der er knyttet til mennesker, så er det jo ikke det samme som, at regnskabet skal slutte med balance.